Ovenstående hviler altså ikke på fri fantasi. Jeg selv opvokset med en af mig på søerne, og kan huske, hvordan det hele så ud. For inden at grøfterne blev rørlagt, så vi, at der var rigtig mange fisk i søerne på daværende tidspunkt. Senere har jeg stødt på Poul Vejbe Sørensen, som er nok en af de nulevende største kapaciteter, vi har her i landet på området. John Smith har vi været inde omkring, og så har vi Tom Finkel, marinbiolog. Han havde et rigtig interessant foredrag i Danmarks Radio Natursyn i 2014 med titlen Naturens globale røgenskab. Man kan prøve at google det, og så har man tre kvarters god underholdning. Det ord vil jeg nævne Jørgen Røgel, overlæge, bogen fra 1990, fra anarki til hysteri. Den kan jeg varmt anbefale til dem, der skulle være lidt famlende på det her område.